glemmer helt klar til at gå offentligt. Lange timer. Lad os bare bruge strømmen på det kamera. Er det jo offentlig playlist. Jeg har læst noget af 50 subscriber eller sådan. Det er ikke noget at gøre noget ved. Vi skal bruge strømmen. Så 107 minutter har vi optaget. Så vi er optaget til 124 minutter eller sådan. Så jeg skal så sidde og lige jeg skal mangle at lave 8 folder og kopiere og uploade det der, det giver jeg altså ikke op til. Klokken er 8:45, du skal så godt nå at køre igen, så jeg skal lige have en pause. Jeg skal lige have en pause og oplade det her kamera her. Så jeg vil køre det der Lübeck Kiel. Så eller Hamburg, Hannover.
bare køre den der Vibeck Key. Så fik jeg kørt den færdig. Spise noget lakrids.